Cykel og rytter skal matche hinanden. Uanset om du er motions- eller konkurrencerytter, er det vigtigt, at cyklen passer til dig. Vi er alle sammen forskellige, og ved at få cyklen tilpasset din krop, præsterer du meget mere, og cyklen bliver en større fornøjelse. Du undgår at belaste din krop forkert, hvis cyklen er rigtig indstillet. Og du mindsker risikoen for skader i nakke, lænd og knæ. Vi lægger ud med, at vi tager en forsamtale, hvor vi tjekker lidt med din historik, hvor meget du har cyklet, om der er noget, du gerne vil opnå med det her bikefit. Så efterfølgende går vi i gang med at tage en fleksibilitetsøvelse, hvor vi tjekker lidt i din fleksibilitet og hvordan dine knæ og ben de arbejder, når de kommer under belastning. Og så efterfølgende så går vi i gang med at indstille din cykel til det, vi nu finder ud af. Det lyder godt. Er det min sadel, du så kan finde ud af? Ja, så kan vi finde den korrekte sadelbredde til dig. Ja. Nu tager jeg nogle mål engang af din cykel, så vi ved, hvilke ting vi kommer til at ændre på din cykel. Utroligt, at der ikke skal mere til end noget indlæg i skoen. Jeg har gennemgået uddannelsen i bikefitting, og du er velkommen til at komme ind i butikken og få en snak om, hvilken forskel det kunne gøre for dig.